Til september åbner Billigblomst i Fredericia, og der arbejdes på højtryk for at blive klar til åbningsdagen. Tommy, nu åbner Billigblomst her den 14. i 9. Og I har overtaget Tantes Haves gamle lokaler. Hvad har I gang i her i øjeblikket? Jamen, vi har gang i mange forskellige håndværkere, der er i gang med alle deres opgaver og færdiggør dem. Det er VVS og tømmer og snedker og entreprenører og brolægger, alle der er i gang. Og så er vi også selv i gang, mig og mit hold, med at begynde at sætte varer op, sætte reol op og klargøre til en ny åbning. Så ja, der er gang i den. Kommer der mange flere kvadratmeter end før? Ja, det gør der. Vi bliver omkring godt 8.000 under tag. På åbningsdagen kommer der nogle gode tilbud, eller hvad gør I? Ja, I kan glæde jer til, når åbningen er i september, så får vi faktisk besøg af julemanden, blandt andet, som kommer forbi og deler snold ud til børnene. Så hold øje med åbningen. Vi står klar og glæder os.